Vi vil forklare ordstilling på engelsk, og vi starter med ligefrem ordstilling. Ligefrem ordstilling på engelsk, det er, hvor vi putter subjektet foran verbet. Og så har vi adverbier, og det er i modsætning til dansk, hvor at i engelsk har man både en hoved- og en bisætning. Og et eksempel er, at han er altid sur, og på engelsk hedder så, he is always angry. Og så har vi not. Not, det er et kort adverbium, og det betyder, at not altid placeres foran hovedverbet. Og den danske ordstilling i nægtende sætninger påvirker ikke ordstillingen på engelsk. Og så er der nogle ord, som not altid placeres efter følgende verber. Og det er aim, is, are, was, were, can, could, have, had, may, might, should, will, would. Og så har vi omvendt ordstilling. Omvendt ordstilling bruges altid i en spørgende sætning. Derudover bruges det også, når en sætning indledes med et nægtende udtryk, som for eksempel never, rarely, no sooner og hardly. For at tage et eksempel, never have I felt so lucky.